Jeg har valgt portrættet af Anna Ancher, fordi jeg synes, det er et enormt smukt portræt. Man ser en enormt flot, smuk kvinde, som på ingen måde er svag, men meget stolt, kigger med fast blik ude. Hendes hund, trofast hund, står ved siden af og kigger lige så beundringsværdigt på hende, som vi andre tilskuere gør, når vi kommer ind og ser portrættet. Billedet er meget interessant, fordi den provokerede dengang den blev færdigmalet, fordi at det er netop et billede af en kvinde, der er gravid, og dengang var der det fine borgerlige kreds, der syntes, det var lige lovligt for meget, at man på den måde portrætterede en kvinde. Portrættet viser egentlig også, hvor langt vi er nået i forhold til hele debatten omkring både ligestilling, men også ikke mindst i forhold til, hvordan kunst og kunstnere kan være med til at rykke og provokere og få os til at reflektere over nogle bestemte ting. For eksempel kan man tillade sig at male en højgravid kvinde. Jeg synes, det her portræt er enormt smukt. Som sagt, fordi vi ser en meget stærk kvinde. En kvinde, der ikke bare var en kvinde og hustru, men også selv var en meget, meget dygtig kunstner og fik lov til at male. Og på den måde også var lidt nyskabende i forhold til sin tid. Så set i lyset af igen ligestilling, også hvad en kunstner kan gøre, det synes jeg, det her portræt også er med til at fortælle lidt om.